Hej YouTube, i dag der vil jeg vise jer 2 nemme frisyrer. Ja, så jeg vil bare gå i gang. Først og fremmest så rærer jeg lige jeres hår. Sådan der. Og så tager jeg så et stykke af jeres hår, og så twister I det rundt. Og så tager jeg så det næste hår, og så drejer jeg det bare rundt om, men I twister det også. Sådan der. Og det bliver jeg så bare ved med, indtil den sådan er sådan cirka herned til. Ja, og jeg er tilbage, når jeg er færdig. Så kan I så vælge at tage den op i en hestehale, eller at sætte en hårnål. Jeg vælger så at sætte en hårnål, fordi at, en elastik, fordi at det synes jeg er nemmest, og det ser sådan lidt pænere ud. Sådan der. Ja, og så den anden frisyre, det er når I skal sove, så i hvert fald mig, jeg ligger sådan lidt og læser, sådan noget, og derfor så har jeg valgt at vise jer et læsefrisyr. Så det jeg gør, er, at jeg laver en hestehale, sådan her, og det er sådan lige meget, hvor langt op den er, men jeg sætter ikke en hårelastik i, fordi det jeg så tager og gør, det er, at jeg tager og drejer den rundt, så også fæster den. Og så når jeg gør det, så tager den så op og hen og sådan ned, sådan her, og så holder jeg på den. Så tager jeg så min clips, den ser sådan her ud, og den putter jeg så fast, og så presser jeg den lige lidt indad, sådan her, og så er den så færdig. Så det var det for i dag. Hej hej!